Kristina, hun er vores projektleder. Det er hende, der har alle, hvad kan man sige, idéerne og ambitionerne, fra starten i hvert fald. Jeg hedder Kristina Thede Johansen, og jeg spiller saxofon i Ensemble Sirius. Ja. Som person er Kristina meget imødekommende og meget altid godt humør, glad. Altså, du skaber altid god stemning i det rum, du er i. Jeg voksede op på Færøerne, i en lille by lige ved siden af hovedstaden. Min baghave var egentlig bare græs og sten og nogle søer rundt omkring. Det har jeg brugt rigtig meget som barn at løbe rundt derude og lege. Jeg blev inspireret til at sætte fokus på Norden, især de mindre lande i Norden. Og derudover så vil jeg gerne oplyse folk om samtidsmusikken, som til tider kan være svær og kompliceret at forstå. Så glæder jeg mig bare til at spille og give folk en oplevelse.